velkommen til Danish Vapor Freaks kanal. Den her gang der vil jeg anmelde en aroma fra Flavor. Det er en menthol 6 mg, som jeg har blandet op med VPG 12 mg med Pink Mule. Jeg har blandet cirka 20% i, så passer den rigtig godt til mig. Den har en suveræn smag, og hvis du tager aromen op og dufter til den, dufter den fuld ud af menthol. Personligt kan jeg faktisk bedre lide den her mentholaroma end for eksempel Decans menthol færdigblandet. Jeg synes ikke den er lige så sådan kraftig, koldagtig, forfriskende når du inhalerer den, men jeg kan bedre lide den her. Den passer meget bedre til mig. Så ud af 5 stjerner, der vil jeg give den 4. Den eneste grund til, at den ikke får 5, det er nok, at der skulle alligevel en del aroma i, som sagt 20% for mig, før at jeg virkelig synes, den smager af menthol. Ja, der er ikke så meget at sige om den, er bare rigtig god. Så god damp derude.